Hej, velkommen til Garant Gardiner Skjern. Kom med indenfor. Velkommen til Vestjyllands største showroom fra Lusoflex. Deres gallery shop viser samtlige modeller, motoriseret og uden motor. Men det, der ligesom rører sig i dag, det er, at alt skal motoriseres, og det har vi alle modeller, der går her. Og det er jo enkelt og nemt. Tryk på en knap, så kører produkterne. Det, der er smart ved de enkelte produkter, det er, at man kan justere dem, indstille som man gerne vil have det. Det her gardin, det er en, der er lidt fancy, som kører med listerne op og ned, så man kan placere dem, hvorhen man gerne vil. Med solen var generende midt for, kan man stille gardinen sådan. Og nu ønsker jeg ikke, at gardinen skal længere ned, så stopper jeg den her. Og så kan jeg lige finjustere den. Kører jeg det langsomt. Jeg lukker den. Eller jeg kigger ud. Foldgardin, stofgardin, som også er motoriseret. Og her i vores store gardinafdeling, der har vi 1400 prøver. Og her har vi det nye akustikgardin, som vi bruger til alle vores større hus, hvor der er dårlig akustik. Der kan det her afhjælpe. Her hos Garant Gardiner har vi vores egen systue. Derfor kan vi sy dine gardiner efter mål og dine ønsker. Her hos Garant Gardiner i Skjern og Ringkøbing, der har vi en kæmpe udstilling af udvendig solafskærmning. Vi kalder det et kæmpe showroom. Vi kan vise alt, hvad der skal bruges til udvendig solafskærmning. Vi ses hos Garant Gardiner i Skjern og Ringkøbing, Vestjyllands største udvalg.